بسم الله الرحمن الرحيم. إذا إذن 11/12/2003 في هام العقيدة الواسطية دا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Vi er nået frem til kapitel nummer 17. نفي الشريك عن الله عز وجل. نفي الشريك عن الله. Hvad betyder نفي؟ Ha? At benægte. Hvad betyder at benægte? Hvad er det du skal benægte? Shirk. Og الشريك det betyder partner. Sammen med hvem? Der er mange, der sætter partner ved siden af Allah. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os. Der er mange, der sætter partner ved siden af Allah. Eller der er mange, der prøver at, hvad skal vi sige, samarbejde. Allah subhanahu wa ta'ala lovgiver, så vil de gerne selv lovgive. Allah lovgiver. Allah siger i Quran, hånd for ham, der stjæler over et vist beløb, så skal hans hånd, hvad skal man gøre ved den? Den skal hakkes. Ha? Og så kommer han og siger, nej, han skal fængsles. Hvorfor? Jamen det er sådan, vi bliver enige om. Hvorfor tror I, Allah subhanahu wa ta'ala har svaret tilbage på Yahud? Surat al-Ma'idah. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ الْفَاسِقُونَ الظَّالِمُونَ. Til dem, som ikke praktiserer Allahs hukum, de er kuffar, fussaq, dhullam. Hvorfor har Allah subhanahu wa ta'ala nævnt Yahud i det her? Og Muhammad har spurgt dem, sallallahu alaihi wasallam. Han sagde, hvorfor? Hvad tid skal vi prøve? Hvorfor har Yahud dækket over Allahs hukum? Yani en mand, der laver zina hos os muslimer, hvis han er gift, så skal han hvad? Stenes. Stenes. Hul i jorden, ned til navlen, bygger man det på sådan lidt, så han er rigtig godt solid fast dernede, og så får han lige den ene sten efter den anden. Og så skal man begynde at kaste. Og man skal ikke have medlidenhed. Det skal man ikke. Det er Allahs hukum. Og en, som laver zina, hvor han er udgift, så skal han piskes. Hvor mange? 80. 80 eller 100? 80. Ha? 80 ved alkohol. Fint. 80 ved alkohol. 80 ved alkohol og 100 ved zina. Og 80 ved qadf al-muhsanat. Når man siger noget dårligt om en kvinde eller en mand. Når jeg siger, dig har du lavet zina. Du har lavet zina. Erklær folk for zina. Krænkelse, ja. Nej, bare ordet. Ja, krænkelse. Min krænkelse er mange ting. Nu du kan dårligt kigge på en person, så siger han, du har krænket mig. Ja. I henhold til deres kufurlov her, han har kigget på mig, og jeg kan bare se det på ham. Allerede her, du bliver hvad? Erklæret for krænkningen er. Så siger man, her en person, der har lavet zina, wal'iyadu billah, så skal han piskes. Wat-taghribu sana, så skal han hvad? Så skal han smide ud af landsbyen, eller af byen, til et andet sted. Hvor lang tid? Et år. Han må ikke befinde sig i det samme by et helt år. Hvad skal han, hvis han kommer tilbage? Så får han det samme stilling. Men så skal man ikke acceptere hans shahada. Det vil sige, han kan ikke bare deltage i bryllup, og så siger han, jeg skal være vidner. Det kan han ikke. Hvis han skal komme tilbage. Ja, og han kan ikke blive brugt i retssalen. Altså i domstol, i islamiske domstol. I år. Nej, med mindre hans suluk, hans væremåde er blevet bedre. Med mindre hans væremåde er blevet meget bedre. Han kommer oftere i masjid, han laver mere ibadah, han er blevet mere religiøs, så hermed kan man gøre det, ellers ikke. Og så er der diskussioner om en kvinde, hun skal også væk. Så er ulema, de er uenige. Hvorfor? Fordi hvis en kvinde laver zina, hun er udgift, om hun skal også rejse et år, så kan hun ikke rejse, medmindre hun har været mahram. Og de alle ulema, også ahnaf, der siger det. Os ahnaf, dem som er glade for ahnaf, de siger, åh, ahnaf siger, ahnaf siger, shart. Der skal være betingelse, at hun skal have en mahram, hvis hun skal blive smidt ud. Og der er ikke en mahram, der kan rejse og blive faktisk tvunget til det, så skal hun hvad?
så skal hun blive. Men når hun skal blive, hun skal være i det, man kalder hvad? Lukket fængsel derhjemme. Lukket fængsel derhjemme. Det vil sige ikke noget med at komme ud og ind og alt det der. Hvad? Ja, eller et eller andet låst rum. Låser døren vinduet. Må Allah beskytte os. طيب. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-Mu'minun. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك بتون سيستغان يجنتان باهوري. بمسو تبارك بالسين استمع وبركة الذي نزل الفرقان هم لا هم ده نسن فرقان تنسم سكنة ودلاف القرآن بلو كلبة الفرقان يفرق ما بين المؤمن والكافر تنسم سكنة ملم إن مسلم أو إن كافر على عبده يا محمد أم سنسن تل محمد صلى الله عليه وسلم ليكون للعالمين نذيرا سهن كباته المنسكهد نذيرا فمسو نذير ها نعم نذير أنذرتكم نارا تلظى أدبعصر ديسي هو أفكتت فإن بسونا كن فدي سكر اسمي القرآن نار ليس القرآن سكر اسمي Du kan smage Koran med dit hjerte, hvor du kan forstå, hvad Allah subhanahu wa ta'ala fortæller dig. Hvor Allah subhanahu wa ta'ala advarer. Hvor Allah subhanahu wa ta'ala retleder. Hvor Allah subhanahu wa ta'ala sætter på spor. Måske en aya kan være den der grund, at du vil stoppe med at lave haram. En tyv hopper ind i et hus, og en mand laver qiyamul layl. Så hører han en aya. ألم يئن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله سلام عن سجود ما فعل بما نوم من ده نوم عن تجيك بتسيل صار نوم نامنا استوى عالم هنس كو إيرا ستيل سوهير هن الآية أريك بتسيل التديارة لو خشوع تا الله سبحانه وتعالى سسيهن يو تياك بتسيل تياك بتسيل Og en person, en alim, og jeg nævner ikke det her ulama, fordi mange mennesker, og specielt de unge, de nye unge mennesker, når du siger, ham der alim var sådan der, okay, hvis ham der var sådan der, så ligesom de mister respekten. Nej. Men det var før, de blev forholdet, ikke? Ja, før de blev forholdet. Han har mistet sin datter, og han drak alkohol, wal-i'adhu-billah. Og på grund af en drøm, han vendte tilbage. Hvor han har set sig selv i Jahannam blive brændt, wal-i'adhu billah. Så han vågnede op om morgenen og lavede tawbah og vendte tilbage til Allah. På grund af en drøm. Og så kan man tale videre og videre om sådan nogle ting. Så det er aldeles vigtigt, at den her advarsel rammer et person. Og det er derfor, at mennesker tit og ofte, der kommer masser af advarsler. Men de rammer ingen. De rammer desværre ingen. الذي له ملك السماوات والأرض Det er ham, som har mulk, ejendom. Det er ham, som har ejendom af hvad? Samawat, de syv himler. Wal-ard, de syv jord. Walam yattakhid walada, har ikke taget et barn til sig. Nasara siger, at Allah er gået ned på jorden for at hvad? Frelse. Hvem? Mennesker, nej, sheikh. سورة المؤمنون إنها الفمس كريسنا سيئة الله بيجان خالص منسكا وكيوهن سوكم هم نل بيوان فغل فات خالص منسكا فدس سنة فسو سيئة هن تم تستورا إن إدفاس إي داس داس ففالسك البيبل تم سم بيجان ففلن ما Og tager de budskab, jeg giver, han bliver frelset, og han kommer til at være i himlen. Og dem, som ikke gør det, jeg vil lave bøn til dem. Og så lige pludselig står der et andet vers. De er syge. Lige pludselig står der et andet vers.
Hvad? Ja. Kigger han op i himlen, og så siger han: åh min Gud, dig jeg tilbyder. Okay, du gik ned på jorden, og bagefter du laver kaldelse på dig. Hvad sker der, mand? Det har må være noget stærk stats, han har taget ham der. Ham der, hvad han hedder, Paulus. Ham der har skrevet det der, nogen af det der. Han er virkelig røg fed, mand. Det må man nok sige. Han var deres fjende før, jeg også. Ja, jamen, han var jehudi. Det er da klart. Det der, de er fra Jehud. Jehud. Jehud er sådan der, akhid. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, walam yattakhid walada. Har ikke taget en søn til sig. وَلَمْ يَكُلْ لَهُ شَرِيكُمْ فِي الْمُلْكِ. Har heller ikke partner, som han deler hans mulk. Hvad er mulk? Ejendom. Nej. Nej. En som er kongen over et land, hvad kalder man alt hvad der hører under ham? Kongeriget. Og det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han deler ikke hans kongerige med nogle andre konger. Fordi han er alene. Og det er derfor han blev kaldt Malik al-Muluk. Andre de konger, men han er den over kong over dem. Det er derfor han blev kaldt Malik al-Muluk. De kongen over disse konger. Må Allah subhanahu wa ta'ala acceptere vores handling, inshallah. Og så siger han: "Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira." Det er Allah der har skabt det hele. فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا. Hvem er det, der har vægtet det? Og hvem er det, der har skabt det? Og hvem er det, der har bestemt det? Og hvem er det, der har afgørt det? Hvem har skabt ild? Hvem skal have skabt vand? Hvem har skabt dig, hvornår du bliver født? Og hvornår du skal dø? Og hvad der skal ske noget ved dig? Og hvem er det, du skal blive gift med? Og hvem er det, du skal ikke blive gift med? Hvem er det, der får børn? Og hvem er det, der ikke får børn? Hvem er det, der har skabt, at I skal være her lige netop i dag? Hvem? Dig selv? Hvem har givet dig hidayah til islam? Hvem har retledet dig til islam? Hvem har givet dig den der smukke gave, at du er muslim? Muwahid. Hvem? Det er Allah subhanahu wa ta'ala. Det er derfor, hvis du kigger på en person dagen før, Allahu Akbar, byen, farver, tror ikke på noget, han får bare sådan noget, der er et eller andet, så bliver han muwahid. Det må være en helt anden, altså dem, som er konverteret til islam, de kender de der følelser. Os andre, der er vokset op med islam, vi kender det ikke. I ved det bedre end os. En træ. Jibril. Åh, ja, Jibril. Jibril, han var pikokoer. Eller bashmarga. Det var lavt. Ja, jeg forstår det. Al-Salaam wa rahmatullah. Den første ayah, akhi, den er til surat al-Furqan, undskyld. Ayah 1 og 2. Surat al-Furqan. Surat al-Furqan. Ayah 1 og 2. Naam, tabarak alladhi nazzala al-Furqan. Til surat al-Furqan, det er mig, der siger mu'minun, det er forkert. Mattakhad Allahu min walad, til surat al-Mu'minun, vers nummer 91 til 92. Mattakhad Allahu min walad, وَمَا كَانَ مَعْهُ مِنْ إِلَهِ. Allah har ikke taget et barn som søn til ham selv, subhanah. وَمَا كَانَ مَعْهُ مِنْ إِلَهِ. Han har ikke haft en anden partner, eller en guddomlig, eller en gud. إِذَنْ لَذَهَبَ كُلُّ إِلَهِمْ بِمَا خَلَقْ. Og hvis der har været to guder, så hver gud har taget, hvad? Et værd, som har skabt. Ligesom to partner af et firma. وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى. To partner i et firma. Hey, koncentration stadigvæk. Hvis du har to partner i et firma, når du har to partner i et firma, og de bliver uenige, hvad gør de så? De deler sig op. De deler sig op og siger: du tager din del, jeg tager min del. Enten køber du, eller jeg sælger, eller vi deler det 50-50. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger: إِذَنْ لَذَهَبَ كُلُّ إِلَهِمْ بِمَا خَلَقْ. Så et hvert gud, som har skabt, så vil han tage sin del og hans befolkning, og så vil han smutte for det dag. Subhanallah, det er korrekt. Og tit og ofte, dem som skaber lovgivninger, de siger sådan der, de ofte bestemmer. Det er os, der afgør. Jeg bestemmer.
Jeg vil gerne have de her lov, som er de bedste for folk. De her, som sidder politikere rundt omkring, de vil gerne bestemme. Obama, han vil gerne bestemme, han vil gerne være Gud. Han vil gerne være Allah. Han vil gerne afgøre. Du må ikke, jeg må ikke, Iran må ikke det her. I skal ikke gøre sådan der, I skal ikke gøre. Hvis I gør det, så angriber vi, så slår vi, så tæsker vi, så gør vi sådan der. Bestem med magt. Jo mere du gør det, jo mere magt gør det, så vil de gerne dyrke det, man kalder den guddommelige magt. Ligesom Fir'aun. Hvad er det, Fir'aun har gjort? Han har dyrket også det samme, den guddommelige magt. Og har sagt, vi skal bestemme, vi skal afgøre, vi skal gøre ditten, og vi skal gøre datten. Men Allah subhanahu wa ta'ala har ladet ham dø, så han kan være hvad? Ibra. Så han kan være et eksempel for folk. Se, vi lader dig drukne, og vi kaster dig ud. Ibra. Så du kan blive et eksempel for alle. Så folk de kan se, det er os, der afgør, det er os, der bestemmer. Det er os, der har magt til at afgøre, hvornår dit sjæl forlader din krop. Wala ala ba'duhum ala ba'd. Så ellers, hvis der er to ilah, så vil den ene bestemme over den anden. Jamen, det er mig, der har mere magt. Og det er klart. Når den ene, så siger Allah, wala ala ba'duhum ala ba'd. Så vil den ene overkomme den anden. Og så vil han afgøre og bestemme. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os. Subhanallah amma yasifun. Må Allah subhanahu wa ta'ala være beskyttet af de, som de beskriver Allah til at være. Det siger Allah her. Hvorfor? Fordi de siger, jamen Allah har taget en søn. Eller, det er ikke hans søn, det er ham selv. Nej, det er ikke ham selv. De er to. Nej, det er ikke to. De er i tvivl, hvad det er. Der er også nogle muslimer. Jamen, det er ligesom, hun går hen til lægen i vores land. Goddag, doktor. Goddag. Kan du ikke gøre mig gravid? Bare et simpelt spørgsmål. Prøv at lytte til den der. Kan du ikke gøre mig gravid? Hvad er det, hun spørger om hende der? Hun vil gerne være gravid. Og hun tror, ham der, lægen, han har været. Magt, han kan bestemme. Lige så snart lægen siger, frygt Allah, det er kun Allah, der bestemmer. Hvad er det, hun gør? Hun siger, astaghfirullah al-azim, det var ikke sådan, det er ment. Kan I se? Tid og ofte folk falder i shirk, uden de lægger mærke til det. Palæstinenser, de er så dumme. De rejser til Palæstin, kommer hjem med et skål fyldt op med jord. Det er jord fra Jerusalem. Så sætter han det op. Hvad er det? Det er jord fra Jerusalem. Hvad skal det hjælpe det der? Jamen det er... Ja, hvad skal det være? Du har taget jord fra Jerusalem. Skulle det jord fra Jerusalem være bedre end jord fra Afrika, eller fra Bangladesh, eller Indien? Eller hvad? Hvad skal det være? Er det bedre? Og så kommer du ind i deres huse, så har du bare sådan en krukke. Ligesom, du kender det der kuffar. Ligesom, hvad er det for en gruppe, der engang jeg har set? Det er min far. Hvad siger du? Det er min far. Det er det. Ikke også? Er det din far? Ja, og ved siden af, det er min mor. Sofie. Åh, okay, godt. Har du din fader inde i stuen her? Det er samlet inde i en krukke. Og så nogle palæstinenser, så køber det sådan noget glas. Ikke også? Krukke, hvid. Så er der bare jord inde i. De er, og så tager de sådan noget gren. Ja, hvad er det for en gren? Zaitun. Olivengren. Putter den ned i jord. Sådan tør en. Hvorfor? Ja, vi skal vende tilbage til Palæstina. Sådan der! Ved du, hvad nogen anden gør? Nu skal jeg lige afsløre nogle af de der palæstinenser. Ved du, hvad nogen anden gør? Når de laver salat, de putter salat. Først så putter de jorden på gulvet, så tager de sejada, de tager den der tæppe og lægger ovenpå. Så de laver ibadah, så laver ligesom de beder på jord. De er syge. De er værre syge, man. Kan I se? Og de gør det hele hjertet, og vi tror på, at den der krog er ligesom, alhamdulillah, efter vi har fået den der jord fra Palæstina, vores hus er beskyttet.
Ja, den er beskyttet fra malaika. Jinn bor der. Den er beskyttet fra malaika. Der kommer ikke flere malaika ind. Det er kun jinn, der bor hos jer. Kan I se det? Det er nazar, som kurdersyrker har det der øje. Ja, os muslimer. Os mange. Du kommer ind, så står du bare, lige så snart du kommer ind, så er der bare sådan en lille klip, og så er der bare et øje. BAM! Det er Dajjal-øjene, mand. Eller det der fem fingre. Var der også noget øje? Fatimas hånd. Ja, Fatimas hånd. Og så er der nogen, der har et øje. En kvinde eller en mand. De tager, altså når de føler sig sådan presset, så siger de, tager sådan noget øje. Det er mig, som I spiller for dig. Hvad siger du? Er det Fir'aun? Er det rigtigt? Må Allah beskytte dig, så skal man ikke komme derhen, akhi. Og så siger han, Alimul ghaib wa shahada, fata'ala. Alimul ghaib, alim, det er ham, som kender til ghaib, det er usete. Der er mange, der går hen og siger, og synes der, skal vi ikke drikke to araber og sådan en kop kaffe? Det gør da det der araber, de drikker det der små kopper, ikke? Okay. Kan du ikke prøve at tyde, hvad der står i den der finjern, i den der kop? Så gør det sådan der, det drejer den lidt rundt, bach, ned, og kaffen den flyder over det hele. Jeg ved ikke, kender I det der? Ja. Så de der små arabisk kaffekopper, de der små, ikke? Og fordi tyrker kaffe og araber kaffe, det er sådan tykt, så helst, man skal have masser af kromosomer nedunder, så er det fyldigt. Og så laver det bare sådan nogle baner. Så en der, hun kigger. Jamen hvad er der? Du har en lang vej. Okay, hvad er der mere? Der står en mand. Høj. Og en der, hun lyver bare sådan en drøm. Okay. Hvad farve har han? Ja. Du kigger på hende. Det er ligesom en genie. Han er hvid. Og palæstinenser, vi har ikke så mange blå øjne og sådan noget. Blå øjne? Nå, fint. Klaus. Ja, det er ikke engang løgn. Og du har en rejse lige foran dig. Okay, hvorhen? Jamen, det ved jeg ikke. Hun skal dø! Jamen, de sidder bare og gætter. Og vi sidder bare, okay, kan du ikke bare tyde den anden og den tredje? Og de sidder og lyver over for hinanden. Der er en anden metode. Prøv at se, at kende til ghaib. Nu er min søn blevet syg. Det er sikkert en, der har givet dig ghaib. Hvad gør jeg? Så henter jeg det der tind. Det der, man bruger til at lodde. Er det ikke tind? Jo. Så henter man nogle klumper tind. Hvad gør man ved det? Så lader han sidde. Men han skal passe på, at han ikke bliver forbrændt. De er meget kloge. Så tager man en stegepande, sætter oven på, på hovedet, sådan der, tæt. Så tæt som overhovedet muligt. Så varmer man tind og smider den oven på den der stegepande, sådan. I kender godt tinden, når det eksploderer, ikke? Og så bagefter skal man smide det ned i hvad? I vand, i koldt vand. Og den der fasong, den får, de fortæller om, at dejen er gået ud af ham og samler sig i tind. Der er også nogle tyre, der laver det der. Shhh. Med sten? Ja, ja. Det vil sige, Allah siger, Alimul ghaibi wa shahada. Det er Allah, som kender til ghaib. De her mennesker siger, vi kender også til ghaib. Wal'iyadhu billah. Wa shahada. Alimul ghaibi wa shahada. Hvad er shahada her? Beviden af hvad? Alimul ghaibi wa shahada. Hvad er shahada i det her sammenhæng? Ja, mashayikh. Ja, jeg forstår det ikke. Så skal du forklare mig. Det siger og usiger. Der hjælp. Shahada er det man kan se. Allah han ved, han ved det hele og det usiger. Han kender det hele og så hvad? Det usiger. Kan du ikke sætte det i sammenhæng, så jeg kan forstå det? Helt fundet rigtigt. Jo, så prøv. Det skal du kunne. Allah han der kender det, som der er åbent og det, der er gemt. Der hjælp. Allah han har erklæret også det her. Lad ham snakke. Kom. Alimul ghaibi wa shahada. Alimul ghaib kender til hvad? Det gemte. Okay. Det er skjulte. Det er det, som man ikke kender. Ja. Tayyib, wa shahada? Det er det, der blev vidnet. Akhi, lad være med at snakke i munden på ham. Hold jeres tunge ind i jeres mund og lyt. Alt er åbenlyse.
Alle de oplyser? Ja. Alle de, man kan se? Ja. Eksempelvis ligesom hvad? Som menneske kan se, Allah subhanahu wa ta'ala klar over det hele. Det vil sige, han kan se vores handlinger? Ja. Det er det, du mener? Ja. Okay. Det vil sige, alimul ghaibi wa shahada. Allah ved det, der skal laves, eller det, der blev lavet, og det, der blev lavet tidligere, og så ved han præcis, hvad du udfører handlinger nu. Shahada betyder tidligere, nu og fremtid. At Allah bevidner, og Allah subhanahu wa ta'ala kender, og Allah ved, hvad du foretager sig af handlinger. Og det er derfor, der er mange, der siger, Allahs viden er hadith. Og Allah svarer tilbage. Hadith, det betyder, Allahs viden er ny. Allahs viden er ny. Hvad betyder det? Det betyder, Allah kender ikke til tingene, før det sker. Og det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala siger, alimul ghaibi wa shahada. Fata'ala amma yushrikun. Og han siger, fata'ala, han benægter. Han benægter subhanahu wa ta'ala, at han skulle have det her, som de fortæller om ham. Fata'ala amma yushrikun. Og det de erklærer til er shirk. At kill, at ken, og anerkender, at de kender til ilmul ghaib er shirk. Ligesom dem, som går hos, hvad hedder det der, sådan noget bolde der, spogkort der, eller glasset, kender I det der glas? Åndeglas. Laver I det der? Nej, ikke åndeglas. Man henter et barn, som er ikke kommet i pubertetsalderen, og så tager man barnet, lader ham sidde, og så sætter man sådan noget hvid kittel ovenpå ham, og sætter man en glas, og så læser man nogle ting på ham. Udadtil er Koran. Og nogle andre ting, man gør. Og lad barnet kigge i glasset, så kan han se nogle ting, og så skal han fortælle, reflektere det til det andre. Kender I det der? Ja. Hvad siger du? Hvem sagde det? Er det pakistanere? Nej, de laver palæstinenser, jeg ved, tyrker laver det også. Marokkaner, Allahu Akbar. Hvis du skal være ekspert, så kom. Afrika, det er nummer et. Nordafrika og alt det der, de ligger som førsteplads. Subhanallah. Vi tager lige din sidste ayah, som vi slutter af med her. Surat al-A'raf, vers nummer 33. Allah siger, فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالِ. Lad være med at komme med at slå nogle eksempler på Allah subhanahu wa ta'ala. Tag nogen, der laver eksempler på Allah. Hvordan kan folk lave eksempler på Allah? Det vil sige at sammenligne Allah med nogle andre skabninger. Ligesom at sige, Allah har skabt mennesker på grund af Muhammed. Hvorfor? Ligesom sofister. De siger, at Allah elskede Muhammed, det er derfor han skabt hele menneskeheden. Nej. Der er nogen, der siger, sofister, de siger, jeg har forladt, prøv lidt hvad de siger. Jeg har forladt ishq af mennesker, og har dannet ishq med Allah. Det betyder, jeg har forladt kærlighed, og den der kærlighed, det er ikke den normale kærlighed. Det betyder, det er en total blind kærlighed, som jeg kan danne til et menneske, den har jeg dannet med Allah. Og ishq skal indbære seksuel samkvem. Det vil sige, det er en total forelsket. Men du kan også være forelsket i en person, uden der er noget sammen. Men ishq, der skal foregå det der. Fordi så det hele, det kan blive ligesom et lag. Sådan der. Det man kalder ishq. Og det er derfor, det der sofister tit og ofte, de siger, ashiqtul ilaha. Jeg har dannet ishq til Allah. Altså ilaha, de siger deres Gud, som de tilbyder. Og så siger de, watafanaytu fi hubbihi. Og ikke nok med ishq, watafanaytu, det vil sige, jeg har offret mig selv til ham, med det hele. Og det er derfor, at nogen af deres, hvor de siger, at Rabi' al-Adawiyya, det er nogle løgn, som de har sagt, siger Rabi' al-Adawiyya ind i sit hus, hun rendte rundt og lavede tawaf i sit hus 9, og så sagde jeg, ashiqtuka ya ilahi, fatajalla ilayya, det vil sige, kom ned til mig, så vi kan være sammen, wal'iyadhu billah. Ja. Og der er mere. Jeg tror, hvis jeg åbner den der pose, I bliver
Og det er derfor, da'wa og tabligh, hør efter her. Da'wa og tabligh er farlige grupperinger. Fordi deres hoveder er sofister til bunden. Altså, hvis du tjekker en af de der, da'wa og tabligh, deres hoveder, det er en sufi. Han skal være sufi. Men det ved mange af deres medlemmer ikke også, chef? Nej, det gør det ikke. Og ved du hvem der er stifteren? Det er ham der er Nursi. Nursi, som han kom med ideen, og ham der fra Indien har stjålet den fra ham, da de mødes i Mekka. Subhanallah. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allah ved det, og ingen ved det anden ham. Hermed vi slutter af, inshallah. Hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål eller et eller andet, så tager vi det, inshallah. Må Allah subhanahu wa ta'ala belyde den i al-jannah. Allahumma azil islam wal muslimin, wa adil al-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da'aka a'da' al-din. Allahumma abrim li hadhihi al-ummati ibram rushd, yu'azzu fi ahlu ta'atik, wa yuzallu fi ahlu ma'siyatik. Allahumma ansur al-mujahideen aynama kanu. Allahumma arbut ala qulubihim. Allahumma ansurhum fi kulli makan, wa fawqa kulli sama' wa ard, wa fawqa kulli ard, wa tahta kulli sama'. Allahumma ansurhum fi Filistin, wa fi Afghanistan, wa fi al-Shisha, وفي كل بقاع يرفع فيه لواء الجهاد يا رب يا كريم. اللهم تب علينا يا تواب, اللهم تب علينا يا تواب, اللهم تب علينا وتواب. وآخر دعوانا أن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هاي نوس باشمول رابع العدوية يا إن صمها لو توبة أو بنت بيت الله صوفيست أنا جماعة بيفتهم تانون دسيا هون وايك صوفيست من هون لو مع عبادة أصلا دلها فهم بلوكين ليسم عبد القادر الجيلاني. عبد القادر الجيلاني على رحمة الله ما نستوى إمام صم لو عبادة أصلا من صوفيست أنا كقول ليهم ورداه فدي هجوت هانس بلاس تيل أدواء تبلا ليسم مزار صم ككمل بسويدن. Der er også Al-Qushayri. Al-Qushayri var også sufi. Al-Junaid, han var også sufi. Der er nogle af de der sufister, de kalder også til tawhid. De kalder også til tawhid. Men mange af dem har lavet en del fejl i deres tilkaldelse. Ja. Nej, vi tager lige søsterne først. De får første prioritet. Spørgsmål nummer 1. Sønder bliver slettet, når man laver wudu. Spørgsmål er, skal man have den intention og have det i tankerne hver gang? Nej, man behøver ikke have intention i tankerne. Fordi din handling, at du laver wudu, er, at du gør det for Allahs skyld, og så får du renset din sønner ved den eller ta'ala. Hvad med de, som laver wudu, men er uviden om det? Inshallah, deres sønner bliver slettet, fordi Muhammad har sagt, at når man laver wudu, så bliver din sønner slettet. Hvis man ved, en pige har begået zina, hvilken betingelse er der for, før man må ses med hende? I Danmark eller i verden omkring, betingelserne nu er anderledes end de betingelser, vi havde før. Folk, altså zina nu, de er ligesom slik, wal'iyadhubillah. Altså i gamle dage, hvis en mand, han fik et smil fra en kvinde, så var man glad i 40 år. Forstår du? Det er ligesom, han kunne bare leve og dø bare på grund af et smil. Hun smilte til mig. Du så ham om 10 år, åh, jeg kan stadigvæk huske den der smil til mig. Eller en anden, han der, hun siger, han vingede til mig. Det er ligesom, der var ikke det der kommunikation, forstår I? Eller en kvinde, hun kan blive slagtet. Hvorfor? Fordi hun har smilt til en mand. Så hendes far har set det, eller bror, han gik op og... Det vil sige, æren dengang betød meget. Æren dengang betød meget. Nu, faren han sidder i stuen, moren sidder der, datteren kommer ind i hus. Hvor har du været hen? Eller jeg var på diskoteket. Nå, var der gevinst der, datter? Nej, ikke i dag. Sådan kommer sådan noget slængende, halvfuld. Ham på videoen, han er ligeglad. Kommer storebroren hjem? Hvor er hende derhen? Jeg skal smadre hende. Hvorfor? Jamen hun vil ikke give mig en 10'er eller 20'er. Vi mødes ind på diskotek, hun vil ikke give mig penge. En mand, altså... Og det der, det er noget virkelig, der skete. En dreng, han skændes med sin søster ind på diskotek. Begge to er muslimer. Prøv at se, hvordan folk er blevet. Æren er blevet sådan ligesom engelsk. Altså, der er ikke noget. Vi siger, æren er blevet engelsk. Engelsk, fordi englænder har ikke noget ære. Araberne siger, i gamle dage brugte man det der ord, din ære er blevet ligesom englænder. Altså engelsk. De har ikke nogen ære. Og det er derfor, folk, de har tabt det her. Og det er derfor, når man kigger en, der laver zina, jamen, hun bliver skilt, så laver hun zina, og så går hun til den næste, og den næste, jamen, hvad er problemet?
Hvad er det, der skal forhindre mig til, at jeg skal lave zina? Wal'iyadhu billah, siger hun. Fordi der er ikke nogen gudfrygthed. Jeg vil sige, at der er nogle ting ved det. Man skal bede vedkommende om at lave tauba og vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala, og virkelig, at hun aldrig nogensinde vil vende tilbage til det. Og hvis dit nærhed gør, at du kan trække hende til islam, så skal du være der ved siden af hende. Hvis dit afstand fra hende gør, at hun falder i noget, der er dårligere, så skal du holde fast i hende, ligesom en, der bare holder en fast og hjælper og støtter. Men hvis du forlader hende, de vil give hende en lærestreg, at hende der, hun vil vende tilbage, så gør det. Afgørelsen er dit. Det er dig, der afgør, hvordan situationen er. Ligesom en person, når din bror, han ikke laver salat. Først du tager fat i ham og siger, hvorfor laver du ikke salat? Okay, så begynder han at bede sig. Hvorfor laver du ikke salat? Så er det fint, jeg snakker ikke med dig. Han holder meget af dig. Når han kan se, at du ikke snakker med ham, så vil han begynde at rette op på sig selv. Så metoden er afgørende, hvilken metode du gør, og hvordan du gør det. Så jeg vil sige til søsteren, det er op til dig, hvordan er situationen i det her. En søster er blevet forlovet, men hendes far giver ikke tilladelse til nikah før bryllup. Er det tilladt, at søsteren skriver sms med broren, og hvor går grænsen? Jeg vil sige, hvis det ikke er gift, og jeg ved, i det her tilfælde, det der forlovelse hos araber, tyrker, pakistanere, de kan vare op til flere år. Og det er ikke nok med sms, med at sige om morgen, come on, så fordi man går dybere og dybere. Ikke også? Så det er ikke tilladt, at de går over stregen med det her og skriver. Medmindre der har noget med deres ægteskab at gøre. Afgørelse af nogle specifikke. Og hvis observation er der fra hendes far, hvor faren kan se alt og følger med i alt, ellers nej, så skal det hele foregå via hendes wali, far, lillebror, storebror, whatever. Ellers er det ikke tilladt. Må en kvinde farve sin øjenbryn, ikke afpleje, men skifte farven? Farven er hår, farven er øjenbryn, farven er det hele, det er tilladt. Men efterligning er kuffar ikke tilladt. Jeg er for eksempel, du siger, jeg vil farve mit øjenbryn, ikke ligesom kuffar. Jeg farver lige blå. Psh. Så når du render rundt ude på gaden, alle lægger mærke til dig. Jeg farver lige lyserød, jeg farver lige alle de der farver. Du skal farve det. Det bedste, det er med henne, og noget som ikke adskiller sig fra de andre. At når folk kigger på dig, at du virker hvad? Attraktiv. Ligesom at de bliver hvad? Zina. Zina, det betyder ligesom udsmykning. Attraktiv. Ja, hvis jeg kommer forbi dig, og jeg har bare farvet mine øjne som blå skinne. Hvordan vil du ikke lægge mærke til det? Jo. Hvorfor tror du det der, at de får sådan det der pissing i næsen og i munden og i tungen, og så sidder det hele tiden Jamen, altså, hvis en der har sådan en pissing ind i hans mund eller hendes mund, du kan ikke se det. Men hvorfor tror du hele tiden de hæver tungen frem og så sidder bare frem med tungen? De vil gerne vise at de har den der. Ellers vil du ikke se det. Og det er det samme en, der har bare en mand, der har lavet i navlen eller et tattoo. En, der render rundt med tattoo. Bare et eksempel. En, der har bare en lille tattoo. Ha? Hvad er det, han vil gøre med den der tattoo? Han vil rende rundt sådan noget med store jakker og gemte. Det vil han ikke. Ham der har sådan en tattoo, han vil